igen. Essensen er jo faktisk god til begge sider i dag. Sådan, du ved, hvor jeg ikke sådan skulle sådan tvinge på mig. Sådan bare lige skulle lægge benet på, så kom den. Så filmer mig bare alle sammen over det hele. Brystet ind. Ja, maven brystet op. Det man tager det ude i Det er også. Hvorfor bliver det også tættere på? Ja, vi kan se, om jeg kunne suge. Der er nødt til at banke eller gøre et eller andet, så skal vi banke. Det skal også være med 6. Vassade, Volte, så hvad? Så er du med? 4 og 6. Padborg. Og Maria, hun kom med. Ikke den samme dommer som i går, så eller hvad? Nej. Hvor vi træls alle ens venner sidder og kigger. Hun skrev i går, at hun synes, det var dejligt. Så. Hun sagde også selv derude her den anden dag, at hun ville gerne. Der er nogen, de performer jo bedre, når det ligesom sidder nogen. Jeg er ved at tisse i. Hun sagde, at hun ville gerne have helt Ja. med. Så bliver man sgu da ellers ekstra nervøs. Jeg vil helst, at der ikke er nogen. Jeg er også, jeg skulle ikke meget med. Jeg tror også, det er sådan, at det også med Annie, så hun koncentrerer sig meget. Det er sådan, at man bliver der til at komme sig ud. Så det er også det, lidt til, at hun ved, at det er faktisk det, der sker. Men også for eksempel lidt. Det der er en LA. Nej, MB0. Er det? Ja, det er sådan en LC, er det ikke? Altså, så dum var jeg ikke. Der kommer bare så mange kloge ord med på det her video her, det kan jeg bare mærke. Nej, vi har jo på video nu. Men okay, det kan man selvfølgelig heller ikke se, før arrangementet kommer. Nej, det er jo nemlig lige det, hvor er sværhedsgraden. Ja. Men det kan også være, at det bare var en, der har fået lov til at øve sig i at have hat på en eller Ja. Jamen engang der havde de jo hat på hele den LC. Er det rigtigt? Ja. Der måtte du, tidligere måtte du. Der måtte du selv vælge. Nu er der ikke noget valg længere. Du skal se det, der var med, ikke? Og hun havde med kanar, ikke? Kan den ikke også lave toer? Jo. Det er ikke betydende med, at den kan lave det vigtigt. Det er jo selvfølgelig. Ja, når hun er ved at få lunge, så det er noget, hun med heldigt.
Jamen, det er det også snart slut, er det ikke det? Jo. Han har lige, jeg mener, han har 3 eller 4 øvelser. Nu må du gerne sige noget. Du kan godt sige noget til mig, Line. Om jeg mener til din hest? Nej. Nej. Jeg siger det også på videoen, hvor du optager mig. Hun snakker med hest. Hun vil gerne sige. Super. Det gjorde jeg en enig. Det er jo mere Ja, det er rigtigt. Hvis man gør det væk fra dommeren, så kan de jo